En kage til os alle. Noget som mætter selv den mest sultne trold. Skal det være edderkoppebrød, eller måske bænkebyder bagte boller? Nej, vi skal da lave stinke for 7 lag sneglekage. Først skal gryden op i kog, myre koges under låg. Dernæst svampe lag på lag, plukket på en tåget dag. En knækket gren fra ulven stiger, bark der dufter af troldemagi. En mellemstor regnorm der vrider sig, og en larve på flugt der skriger nej. Lidt dug fra en edderkops nye spind, den slags der glimter i brisens vind. Et sneglehus fra en gren der var glemt. Se hvor det går jo nemt. Lidt skæld fra en ny fanget fisk, en dråbe af månelys, allerhelst frisk. En skifuld skygge fra en flaske med hul i, og 4 døde myg, nej, tror vi tager 10. En mariehøne med prikker, der pludselig er væk, og 4 dråber vand fra den tomme bæk. En enkelt dråbe saft fra brumbær så sort, plukket det med unat, for ellers går smagen bort. Der går baglæns samt 3 hår fra en ræv, en 4 fra en ravn, helst lidt skæv. Et græshoppeben, det højre smager bedst, så kun et lag mere, og så er der fest. Til sidst vi pynter med bark og mos, en kage, så svampet er lige os. Vi glæder os til den nu at smage stinkefuld 7 lag sneglekage.